efteråret er et fantastisk tidspunkt til at plante frugtbuske, så man kan forberede en god bærhøst til næste år. Vi står her i vores hindbærmark, og her har jeg mormors halleren, en fantastisk sommerhindbær. Og her har vi en ny sort, som hedder Rubus Pachy Red, som er en krukkehindbær eller god til den lille have. Nu med blomster og knopper, så havde det været lidt tidligere på sæsonen, havde vi nået at få en god høst i år. På Gunnar Christensen producerer vi også nogle buske i chiliaspotter, som solitære varer til dem, der ønsker et lidt større produkt. En af tingene er Weigela Red Prince, som fylder lidt mere end vores standardvarer i 5 liter. En anden ting er Physocarpus Diablo Dior, som udmærker sig ved at have et lidt mere bronzefarvet løv i toppen af planten. En anden ting er Sarsidophyllum, hjertetræet her, som har det specielt, at den har lidt krydret duft, og specielt i løvfald. Og en anden ting er den populære Viburnum Botanatense, også kendt under navnet Kejserbusk. Hydrangea paniculata findes i mange forskellige varianter. Vi står herude i vores Hydrangea paniculata stammer sammen med Little Lime Jane. Her er en, som er blomster af modnet, og her er planter, der har været klippet tilbage, som står med friske blomster lige til at gøre et efterår fantastisk foran havedøren. Herinde i skyggehallen står jeg sammen med Brunnerer Jack Frost. Vi har nu pillet skyggen af, fordi at planterne kan sagtens tåle den sol, som kommer resten af sæsonen. Brunnerer Jack Frost er en plante fra Walters Gardens, som vi lancerede sidste år. Meget, meget dekorative blade og blå blomster i foråret. Lige nu er græsser rigtig populære at have både i krukker og udplantet i haven, hvor de giver et lidt mere let udtryk. En af de ting, der kan gøre det, det er den her Panicum Chandora, som netop nu står med sine aks i røde farver heroppe i toppen. En anden plante af græs, som er på vej med de røde aks, det er Miscanthus Red Chief. Står lige og begyndt at skal til at blomstre, så den har hele efteråret foran sig.